Jamen, det er fuldstændig uforudsigeligt, bevægeligt, ukontrolleret. Ja. Men altså, det der med, hvor jeg står med bevægelserne, altså, der er det helt klart, at jeg følger musikken. Men uden du måske kan se det. Jeg gør det ikke bevidst, altså, det sker bare. Altså, enten lukker jeg øjnene, eller også kigger på dig. Ja. Ikke? Altså, ja. Det er faktisk enormt anstrengende at tale samtidig med og skulle forklare det, der sker. Fordi det er ligesom om, man træder hele tiden et skridt tilbage, og så vil man egentlig gerne være en igen og holde sin kæft. Altså. Så ja. Du er faktisk lige før det irriterende, jeg har.